Så er der TV-avisen igen. Gå lige. Far skal se TV-avisen. Ja. Ja, TV-avisen. Det skal jeg se. Velkommen til TV-avisen. Vi har nu fået anmeldelser om krig i Afghanistan. Det har godt nok været længe, men jeg skal tisse. Det var godt nok dejligt. Nå, ja, men der var det der krig i Afghanistan. Farvel. Ja, det var da længere end sidste gang. Men alligevel var det kort. Farvel. Ja, nu kan jeg se Bamse og Kylling. Nej, ja. Denne film er lavet af Morten Simonsen. Så er der TV